Og tak for, at jeg måtte have lov at komme på afbud. Vi har jo den... Der kan jeg se, hvad det er, der står deroppe. Ja. Jeg vil fortælle lidt om de økonomiske perspektiver i det her. Og der er så allerede nogen, der på forhånd vil sige, at jamen, han kun snakker om omkostninger. Og det er indtil videre måske også korrekt. Og de beregninger, som jeg vil prøve at fortælle lidt om, de er baseret på baggrund af den plus 10 millioner tons plan, som der heldigvis er andre, der har forklaret, hvad drejer sig om. Og det er også, som det er sagt, et godt samarbejde mellem Aarhus og Københavns Universitet, som vi også har kunnet for mange år siden, og nu kan igen. jeg må hellere komme videre, inden jeg bliver smidt ud. Den 10 millioner tons plan arbejder på tre scenarier, som I også har hørt. Og der er den første, det er, at vi bare, skal vi sige, koncentrerer os om at få lidt mere noget mere biomasse ud af den drift, vi har i dag. Det kan give omkring 4 millioner tons ekstra. Hvis vi så biomasse optimerer, det vil sige, at vi både laver afgrøde ændringer, og vi laver andre tilpasninger, så kan vi hente ca. 10 millioner tons ekstra. Og så er det jo nok, kommer vi til det, som er det mest interessante, tror jeg, på sigt, og det er det miljøoptimerede. Og der kan vi altså med det, vi ved i dag, og det vi kan i dag, hente omkring 7 millioner tons ekstra. Og de der 10 millioner tons, de kom sådan set i sin tid, da vi startede projektet, men det var sådan et dejligt rundt tal, og det var i hvert fald ambitiøst at se, om vi kunne nå det. Og der var der nogen, der blev meget positivt overrasket over, at det kunne godt lade sig gøre. Hvis vi så ser lidt på økonomien i det her, jamen naturligvis er der nogle omkostninger. Hvis vi ser på omkostningerne i jordbruget, det vil sige både landbrug og skovbrug, til at lave de her, skal vi sige, tilpasninger, skråstreg omlægninger, så ligger de i stedet mellem 3,5 og 4 milliarder kroner om året, og biomasse, eller omlægningen til biomassescenariet, er det dyreste, eller det mest omkostningstunge. Det skyldes blandt andet, at man skifter til nogle afgrøder, som Erik Sten eller altså også har sagt, som er dyre at dyrke. De giver godt nok også nogle flere tons, men sukkerroer er altså dyrere at dyrke end pil. Så det er noget af årsagen, og I kan ligefrem se, at hvis vi skifter til miljøscenariet, så sparer vi i hvert fald på omlægningen. Så har vi også noget, der hedder ekstern biomasse, og det er det, som der er nogen, der har grinet højt af. Blandt andet, at vi også slår og samler grøftekanterne. Men vi må bare erkende, at hvis vi skal nå det her, så skal vi også ud og samle det hele. Og vi skal huske, at hver gang vi samler noget biomasse op og bruger i Anne Grethes system, jamen så sørger vi altså også for at få nogle næringsstoffer væk, som i dag måske bare suser et forkert sted hen. Og det gælder også lavbundsarealerne osv. Men det der med grøftekanterne, det er altså heller ikke dem, der, hvad skal vi sige, dækker det hele. Og så er der selvfølgelig en forbedret udnyttelse af husdyrgødningen. Og så det, som jeg ikke er nyt, men som vi den her gang virkelig har tænkt på, det er at få skovbrug ind også. Så vi har en sammenhæng mellem skovbrug og landbrug. Det har vi ikke været så flink til før. Og i den forbindelse må vi sige, noget af det skovbrug har en styrke i, det kan være en buffer. Forstået på den måde, at måske et år, der har vi
en bedre dyrkningsbetingelse og producere mere, end vi regnede med i landbruget, jamen så kan skoven holde tilbage. Man behøver ikke gå hen og dyrke det hele. Eller at mobilisere al biomassen, som det hedder i skovbrugssprog, det vil sige altså fælde det. Det kan ligge over, og så måske næste år kan man tage mere om. Så der har vi en buffer. Det var omkostningerne til at få den ekstra biomasse frem. Og så er der jo også noget afledt produktion i andre sektorer. Og nu går vi så fra landbruget over, og lige pludselig jeg ser på en bioraffinaderisektor. Altså bioraffinaderier. Og det er vel at mærke en bioraffinaderisektor, hvad det så end er, som behandler de her 10 millioner tons, mellem 8 og 10 millioner tons, som vi har, skal vi sige, dyrket og på anden måde fremsbragt og leveret. Og der er jo så altså lige pludselig et system der skal have en hel masse rå- og hjælpestoffer ind, og de skal selvfølgelig også have den biomasse, som landbruget og skovbruget har produceret. Og der er en række andre ting, man skal have, altså energi, vand, og der skal også repareres. Når der står bygger anlæg, så er det, har vi ikke medtaget nybygning, fordi der har simpelthen ikke været data nok endnu til, at det kunne tages med ind. Og der er heller ikke regnet økonomi på selve sektoren, driftsøkonomi på den. Så vi ved ikke, om de bliver overskud eller underskud. Og det vil vi heller ikke stå frem og sige. Men det kommer altså alt i alt frem til, at der bliver efterspurgt mellem 15 og 26 milliarder fra den forhåbentlig kommende bioraffinaderisektor til resten af samfundets sektorer. Og den bioraffinaderisektor, som vi har stillet op, jamen den er selvfølgelig lidt løsagtigt forstået på den måde. Vi har ikke empirisk materiale nok til at kunne lave det, men det håber vi, det bliver det næste skridt. Men i hvert fald en ting, som har stor interesse, og især i disse dage, det er jo altså den afledte beskæftigelse, hvis vi satte alt det her i gang. Og det ligger altså et sted mellem 13 og 22.500 beskæftigede ekstra per år i det her system. Må det godt være, at I lige skal tage ekstra væk igen. Forstået på den måde, at der er kun regnet bruttoeffekter her. Det vil sige, at en del af de påvirkninger, som går tilbage til de andre sektorer, har vi ikke kunne håndtere her, fordi vi ikke har haft viden nok. Og det vil sige, at vi blandt andet regner med, at der er ledige ressourcer i Danmark, eller i det danske samfund. Og det er der desværre også for tiden, i hvert fald hvad beskæftigelse angår. Men også, vi tager ikke ressourcer væk fra andre ting, andre sektorer. Og det er jo også en af de grundlæggende idéer i hele 10 millioner tons planen, det er, at vi laver de her 10 millioner tons ekstra, uden at vi reelt set rigtig påvirker fødevare og foderforsyning. Og det er jo en væsentlig pointe i det her. Og det gør vi dels ved at dyrke smartere, mere intelligent, men så sandelig også via en teknologi, som vi på et tidspunkt håber kommer. Og til sidst så er der jo også ud af alt det her en afledt bruttofaktorindkomst. Det vil sige, at de enkelte sektorer jo altså får en ekstra eller afledt indtjening af det her. Og den ligger igen et sted mellem
6 og 11 milliarder om året. Og igen, det er bruttoeffekterne, det er ikke nettoeffekterne. Og det skal vi huske på. Eller sådan smiler Søren, for ellers han kom efter mig. Og så til sidst, nu kan vi se de her tal, altså uanset at det meste af det var omkostninger, så ser det slet ikke så tosset ud. Det burde kunne lade sig gøre, og jeg skal nok være der, Carlo. Men vi skal lige vide, hvordan kommer vi nu videre? For det kommer altså ikke af sig selv. Vi skal have nogen, og det har lige været nævnt lidt en gang, vi skal have nogle klare politiske mål. Vi skal vide, hvad det er, vi sigter efter, og vi skal regne med, at det mål, det ikke flytter sig alt for meget sådan i løbet af de næste 10-15 år. For det her, det er en langsigtet øvelse. Og så skal vi også være enige om, at alle aktører i kæden, de har det samme fælles mål for det her. Fordi det her, der snakker vi altså systemer, vi snakker kæder, og det hjælper ikke noget, hvis man sidder i midten af den kæde og vil fremad eller tilbage. Alle skal være med. Det hjælper ikke, at vi laver 10 millioner tons biomasse, og så er der ikke nogen, der vil have det, som det også blev sagt. Det er der ingen, der gider blive ved med i hvert fald. Så skal vi have noget forskning og udvikling. Og jeg vil give et bud, at hvis vi skal frem med det her, så er vi sådan rundt regnet 250 millioner hjælp. Ganske betragteligt. De 100 til at lære at dyrke det, få det frem, og så 150 millioner til at udvikle teknologien. Ja, det er bare et bud, men altså, det er ikke helt skævt, så kommer vi langt. Og så er der selvfølgelig her basis for at få nogle forpligtende offentlige og private samarbejder.